Rosenthal, han var stærkspillende og producerende i Continental Cup. Og der er chance. Øj, den skal du ramme målet på, Nikolaj Knap Christensen. Øj, gavebåde der. Kæmpe mulighed. Det er tæt på, folk sløser sig lidt derom, og så får han slæbt med ind under sin højre skøjte. Og lige ved at gå galt. Ikke mærke til der. Ligger han altså over ved højre skin, nede ved skøjten. Giver der på for tætten. Først der kommer han faktisk under kontrol. Ja, Koponen. Med det store overblik. Lublak Olsen, den store, den her chance derinde foran Järvelainen. Ja, det er for nylig Sønderjyske 7-1 hjemme til Odense. Og nu får vi 5-0 hjemme mod Herning. Ja, det er noget af det, der ser det skidt ud. Det er ikke, så meget det, at man til første kvarter af anden periode. Ja, får lige et godt moment her med to farlige afslutninger. Ser vi først herinde, det er Nikolaj Krav, der er tæt på der. Nej, en styring på skuddet udefra, der gør Sefan ikke. Nede ved banden. Her er Olsson. Ud Blak Olsen, der går ind, bruger sin fysik, og det er en farlig chance der. Emil Møller Rasmussen scorer fra Gentofte lige efter, han er kommet ind fra straffeboksen. Gentofte foran i kamp 3. Det gør, så han ikke når tilbage i backchecking. Ungsemand. Mål efter mange skolebøger, og i hvert fald hockeybøger. 1-0 til Gentofte Stars. Oha, Morten Jensen fejl, og 2-0! Og det er igen Emil Møller Rasmussen. Stor, stor fejl af Morten Jensen, der... Jeg står og været oven i pukken, og ikke... ...ude på nøglepositioner. Og Gentofte spiller altså kun den anden kamp her, siden starten af november. Og det er slet ikke... ...for overhovedet at tage noget fra Gentofte. Men de har i hvert fald virket veloplagt, selvom de kun spiller på 3. De scorede jo et helt vanvittigt mål. Rosenthal scorede til allersidst, hvor Frederikshavn havde muligheden i Frederikshavn for at afgøre et tomt mål. Der scorede Rosenthal, de fik. Og her kommer en reducering! Og det skal ikke ødelægge en god historie, fordi det her... Altså Bøjsen, der kommer ind på... Lige får sig ind på den rigtige side af Schulze inde midt på. Ja, god pasning fra Markus Nielsen. Tog Kopenhagen lige med skøjlerne. Øj, farligt. Og turen der med baghånden. Man ser altså vigtigheden af her at vinde face-offen. Sebastian Folk kører ud i Rungsteds boks. 6 spillere hos Rungsted. Satsning uden målmand. God forflytning af Seppanen. De passer på Rungsted på udligning her. Rosenthal rammer ikke rigtigt. Ja, det er altså over et minut endnu. De behøver slet ikke at forhaste de her afslutninger. Synes jeg måske lidt, de gør nogle gange. Krav. Ja, de er ved at være trælde derinde Gentofte til folkene også. Oj, tæt på igen.
skal de ikke bare være tålmodige nu? Selvfølgelig skal de afslutte, men der er masser af tid. Der gentager til spillerne stejl lidt derinde. Åh, det er også bare for at pukke på mål. Vi ved, de er virkelig møre derinde, Gentofte. Lidt ærgerligt for Ejl, det ryger ikke op i nettet. Ærgerligt for Rungsted, hvis det var gjort. Og for Gentofte handler det om at få fat i pukken. Medrivende afslutning her. Ej, de står helt stille derinde. Rosenthal er herude til Mads. Seppanen tager det hele. En stor chance her. En spidsvinkel. Rosenthal, de holder fast. De ligger trætte nede på isen. Ja, de kan næsten ikke rejse op. Og så ryger den ud af zonen. Gentofte vinder den her. De har ikke kræfter til at sige tak for kampen, tror jeg.